hele globus er herlig. Rejs jorden rundt til næste tog. Skal vi arbejde sammen, eller? Jeg er så bare en god bog her. Med mange træer og dyr og planter. Er der nogen, der kan fortælle mig, hvad det latinske ord betyder? Karo. Er der andre end Lars? Nej. Slet ingen? Godt så. Lars? Kød! Det er rigtigt. Det er jeg godt, du altid... Jeg har også læst i min biologibog her. Det er godt, du altid følger med i timerne. Ja. Nå, så er det frikvarter. Klokken ringer. Yeah, Hobson, Funk Volume. Come on, keep sleeping on me. Hollywood ass rappers, bitch ass females. That's enough to make a nigga flip. Yeah, I erupt like a bomb, so give up the baton. I slap you after busting the fucking nut in my palm. Why you mugging me like something was wrong? Just take a puff of the bomb and let me leave your mind corrupt from the song. See, you can't stop me. Hvad så? Hvad så? Hvad så? Hvad sker der? Ikke så meget. Jeg har fået ny stil, ja. Hvorfor det? Fordi jeg er lidt mere bedre, det her. Hvorfor? Ja, det ved jeg sgu ikke. Hvor jeg bare lækker. Ja. Okay, vi ses. Vi ses. Hey, du har skiftet. Ja, det er klart, jo. Så er det frikvarter. Hvordan har du? Jeg har det fint med dig. Jo, tak. Jeg kan virkelig godt lide dig. Vil du med i biografen? Nej, jeg kan ikke lide din nye stil. Hvorfor ikke? Til ham, Larsen. Lars. Han er altså en taber. Han sidder bare og læder i sig. Han er en nørd. Hvad ser du over i ham? Sød. Sjov. Tror du ikke. Nej.